I dag er det mormors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig. Med chokolade og kager til. Og når hun hjem fra spænding går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest. Og alle der er med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Så er der mormor længe leve. Kom så, Asta. Hvad siger man? Hurra, hurra. Skal du sige hurra? Hurra, hurra, Hurra. Skal du sige hurra? hurra, hurra. Hurra, mormor. Hurra, mormor. Tillykke med fødselsdagen.